Michael, jeg laver lige sådan en et pælestik. Hvad? Et pælestik. Et pælestik, sådan en lille pælestik. Det er ikke det optimale til at hænge sig i, men man kan bruge det til diverse tøjninger og lignende. Man tager bare slangen over her, så kører man bare over, og så under, og så under slangen, over slangen der, og så strammer man bare, og så er den der.